Hulemester Barlebo bygger huler, vær så god. Bygger dem i skov og krat. Bygger indtil det bliver nat. Op i træet i en fart. Snart så bliver det stjerneklart. Ud til havet, op i træet. Du kan bygge mesterfar. Find dit gamle tømmer frem. Bygger du mit nye hjem. Hulemester Barlebo. Det er bedst, når vi er to. Jeg hedder Desiree, jeg er 12 år gammel og bor i Albertslund. Jeg går til dans, violin og kunstskøjteløb, og jeg har gået til violin siden jeg var 7 år. Min bedste veninde, Fie. Altså, vi har kendt hinanden i ret lang tid, siden børnehave. Vi ser ikke så meget hinanden, men vi er stadig bedste veninder. Hvad synes du så? Det er godt. Tak. 5, 6, 7, 8 og ned. Der, hvor jeg går til dans, der er mange boksemænd og sådan noget. Spar der. Jeg går der hver søndag. Og så noget. Jeg har brug for en hule, fordi at når jeg danser herhjemme, så må jeg ikke skrue op for musikken og sådan noget. Altså særlig meget højt også. Der er ikke sådan rigtig plads og sådan noget. Så derfor er det ret dejligt at have en hule, hvor der var sådan mig selv der derinde sammen med en veninder og bare kan danse og skrue helt op på musikken. Det bliver ret sjovt. Hej. Desiree. Jeg hedder Hulemester Barlebo. Hej. Og jeg har glædet mig til at møde dig. Lige meget. Ja. Er det her, vi skal bygge? Ja, det er. Det er at gå til dans. Gå til dans her? Ja. Og så er der også nogle thai-bokser. Og det ligner meget sådan en bokseklub. Første gang jeg så hulemesteren, der skulle jeg kigge hele vejen op. Han er ret høj. Og hvad er det for en hule, vi skal bygge? En dansehule. Nå, som vi laver, så den kan være her? Nej, den skal jeg kunne klappe sammen, og sådan, så vi kan tage den andre steder og danse lige med det. Nå, så sæt den op der, hvor du skal danse? Lige præcis. Nå, det er smart. Det har jeg aldrig prøvet før. Har du et sted, hvor vi kunne sidde og lige lave en tegning, så vi kan se, hvad det er, vi skal bygge? Ja, oppe i bokseringen. Perfekt. Så går vi herop og tegner. Nå, det er dejligt at gå på, det her. Ja. Hold op, jeg tror faktisk aldrig, jeg har været i sådan en boksering før. Det er svært. Nå. Så. Det vi skal jo prøve at få en idé om, hvad det er for en dansehule, vi skal lave. Hvis du gider at tage den gule blok derovre, så kan vi prøve lige at du laver en tegning, og så prøver jeg også at lave en tegning. Ved du, hvilken facon det skal have? Det kan godt være rundt. Rundt? Altså, man siger, det du sidder og tegner, det ligner jo meget sådan en slags cirkustelt. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Altså, hvis man tænker sådan kunne det være sådan noget i den stil? Ja. Da jeg så min idé at blive til tegninger, det var faktisk ret skægt at se det. Altså, det var faktisk det var sådan fantastisk at se, at det kunne blive sådan så flot. Jeg har aldrig prøvet at lave et cirkustelt. Nej, heller ikke. Har du ikke? Nej. Har du prøvet at sy? Ja, det har På jeg. symaskine, er du skrab til det? Ej, jeg er ikke lige den bedste, men jeg kan godt finde ud af det. Nå, det er godt, fordi jeg har ikke gjort det så meget, så kan du hjælpe mig lidt med det. Ja. Men det er lige før, jeg tror, at vi skal, i stedet for, og normalt så ville jeg jo lave en model i, hvis det nu var en hule, vi byggede i træ, så lavede vi en model i træ, eller hvis det var i, altså lavede vi den ligesom i et eller andet, vi kunne lime, klistre sammen. Men jeg tror næsten, vi skal sy en model. Ja. Hulemesteren synes, det var en ret god idé. Det var noget, han aldrig havde prøvet at bygge før. Så jeg tror, han ville synes, det var spændende at se, hvordan man skulle gøre det og sådan noget. Nå, det skal meget længere ud. Ja. Hallo.
Du er 1,40, 1,42, 41 sådan noget. Hvad sker der, hvis vi måler forkert? Nu er det jo kun den lille model, vi laver nu. Men så kan vi ikke rigtig stole på vores model i den forstand, at så bliver den jo forkert i størrelsesforholdet. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg hader matematik, faktisk. Gør du det? Er det rigtigt? Så er jeg ikke særlig god til sådan noget der. Men nu, altså, det er jo det, jeg har fået, så jeg hjælper dig bare med det. Matematiktimerne, de er så kedeligt noget, men at lave noget til det, altså både at lave noget matematik, samtidig med, at man laver noget andet, det er faktisk det er bedre, synes jeg. Når jeg går i gang med for eksempel en opgave, og jeg ikke kan finde ud af det, ikke? Ja. Så går det helt galt. Altså, det er bare sådan, fordi mange fra klassen, de er bedre end mig til matematik, og så kan jeg bare ikke finde ud af det. Men så er du garanteret bedre til at danse, er du ikke det? Jo, det er jeg faktisk. Og det, man kan sige med matematik, det er jo sådan med det, at hvis man øver sig på det, så bliver man bedre til det. Der er jo nogen, der simpelthen bare ikke har talent for at danse. Der kan du være ret glad for, at du bare er skrab til at danse, fordi det andet, det kan du bare lære. Ja. Så. Og så lige så snart vi har skabelonen, så skal vi bare have den tegnet over på vores stof. Den kan du lige holde, så skal jeg lige skabelonen til siden. Så hvis du stiller den der tilbage igen. Så består det virkelig kun af de her to former? Jamen, det kan man sige. Altså hvis du holder denne her sådan her, og så forestiller dig, at vi har 8 mere, der er magen til. Så kommer det faktisk til at blive til teltet, ikke? Ja. Skal jeg lige løfte her? Og det var 8, vi skulle lave. Det var nemlig 8, ja, lige præcis. Så. Sådan. Så er du allerede færdig. 1, 2, 3. Jeg mangler lige lidt nu her, kan jeg se. Skal jeg bare klippe oven i stregen? Du følger bare lige oven i stregen. Jeg er ikke særlig god til at klippe. Jeg synes, det går ret godt, det der. Altså, jeg må nok sige, at jeg synes, det går rigtig godt, det så. Tak. Så har vi en. Så. Perfekt. Så kører du bare stille og roligt derudad. Okay. Jeg er ikke særlig god til det. Nej, det går det fint. Ja, så er den der. Så bare lad mig holde for hårdt. Ja. Bare lad maskinen trække stoffet igennem. Stille og roligt. Sådan der. Og stop. Så kan du se, så begynder vi efterhånden at have noget, hvor man godt kan se, hvad det kan blive til, ikke? Ja. Så, men hvis du bare lader maskinen ligesom tygge det stof ind, den skal bruge. Se nu der. Og så styrer du bare lidt med... Nå, stop. Ej, nu kommer vi til at se skæv. Skidt med det. Prøv at køre lidt bagud igen, så hæfter vi lige her. Ups. Når man lige har lært noget, det er ret fedt. Man bliver sådan helt selvglad. For man kan det ikke lige i starten og tænker, øj, hvor er bare en kvejpande. Og så man lige kan til sidst, så bliver man helt vildt stolt. Det vil ikke rigtigt. Nu har vi ligesom syet, hvad man siger, hele telthatten her, Desiree. Ja. Og bagscenen, om du vil. Nu skal vi prøve at se, om vi kan få sat nogle stolper i. Er det fint? Det tror jeg er rigtig fint. Så prøver vi at se, om vi kan få den til at holde. Så. Og så kan du nå derind og sætte en klat også, så sætter vi den her derovre. Det er faktisk lidt på samme måde, man rejser sådan et cirkustelt. At man starter med at sætte de her stænger hele vejen rundt. En klat der. Og så prøver jeg at give den en klat heroppe på toppen også. Eller give den på teltstangen. Så kunne det være nogenlunde sådan noget her, så kunne man stå og danse her i den under. Så du prøver at sige, så vil du være så stor her. Så skal jeg sagtens komme ind. Ja, for søren. Ja. Du kan også danse lidt rundt.
Og så kan man sige, så kan man jo godt lave et danseshow. Nu er der alle de her limtråde og sådan noget. Så kunne man jo godt lave et danseshow, hvor man dansede herud og dansede ind igen og dansede herude. Ja. Så den er publikum bare herude. Hvad synes du om det? Det er ret fedt. Det er meget flot. Skal vi prøve at se, om vi kan lave det i rigtig størrelse? God idé. Hvor høj er hun egentlig? 3,20 meter centimeter. Er det gulv? Det er trægulv. Alle mine veninder og deres mødre, de kom for at hjælpe mig med at sy pynt til teltet og kostymer. Skal vi sætte os over ved det runde? Da vi gik ind ad døren alle sammen, føltes det ret godt, at der var rigtig mange veninder, der så kom og godt gad at hjælpe mig med det. Hej alle sammen. Tak for, at I vil komme. Jeg har lovet hulemesteren, at vi skal sy pynt til hulen, og måske også nogle kostymer. Ja. Lad os komme i gang. Det er svært at have en hule her i Albertslund, hvor jeg bor, for det er ikke sådan, at der er sådan lukket, og der er sådan nogle gange, altså, der er ballade mange steder og sådan noget her i Albertslund. Og så hvis det bliver brændt eller sådan noget, så det er jo ikke særlig sjovt, eller andre, der ødelægger det. Det er ikke sådan, at det er helt vildt kriminalitet, men det er jo sådan, selvfølgelig er der en eller anden, der ikke sådan rigtig tænker sig om at bare ødelægge noget. Jeg vil gerne have, at min hule er sådan, at jeg kan flytte på det fra sted til sted, sådan, så jeg ved, altså, hvor jeg kan flytte lige så, hvor jeg vil. Så hvis jeg gerne vil hen til min veninde i hendes have eller sådan noget, kan vi være derinde og danse, uden der er andre, der kan se os. Nu skal vi i gang med at samle teltet i rigtig størrelse, ikke? Og det betyder simpelthen, at de er jo simpelthen så store her i virkeligheden. Så dem skal vi faktisk til at syde sammen nu. Hvorfor er det, den er lavet af metal, den her symaskine? Det er sådan en særlig kraftig symaskine. Man kalder den en industrimaskine, og den kan sy i meget kraftigere stoffer end den anden maskine. Når det her teltstof, når det ligger dobbelt eller tredobbelt eller firedobbelt, de steder, hvor man folder det, ikke? Der kan man slet ikke sy igennem med en almindelig symaskine. Men det kan man med den her. Må børn godt sy med sådan en maskine? Man skal i hvert fald være rigtig forsigtig. Jeg kan lige vise dig, hvordan man gør. Og så kan du godt se, så skal alt det stof, vi har foldet, eller vi har forberedt her, det skal jo ind igennem det her hul i symaskinen. Og nogle steder, der er det jo meget større, end det kan komme igennem. Så der er vi nødt til lige at prøve at lægge det, og så folde det lidt, så vi kan få det igennem. Så hvis du folder hjørnet op til lige sådan 5 cm fra sømkanten. Ja. Ja, sådan noget der. Og så folder vi igen. Folde, folde, folde. Og så folde en gang mere. Herfor? Ja. Sådan, så ved vi nemlig, det kan være der. Hvis du trykker på den grønne knap, så tænder man for motoren. Så kan du mærke, så har den sådan en lyd. Så syr vi helt forsigtigt, og nu skal jeg passe på ikke at få fingrene i, fordi så bliver man forskrækket. Er du klar? Ja. Wow. Så kører man lige sådan et lille stykke af gangen, ikke, så man kan styre det stadigvæk. Og så kører vi først den ene søm, og så kører vi en søm mere lige ved siden af. Men du kan godt mærke, at den kører stærkt, ikke, når den så kører. Har du lyst til at prøve? Nej, den er sagt. Er det rigtigt? Ja. Den er lidt anderledes end sådan en almindelig symaskine her. Jeg synes, at den store symaskine, den er lidt farlig. Jeg kan ikke lide den på nogen måde. Altså, jeg synes, den er lidt uhyggelig på en eller anden måde. Jeg er bange for den. Man kan sagtens være bange for en symaskine. Hvordan går det med herovre i foldeafdelingen? Hvis vi folder den lidt ud her. Sådan der, så kan vi ligesom sidde og føre den frem stille og roligt. Ja.
Så skal vi lige have den foldet lidt ind her. Er du klar, Desiree? Ja. Så kan det godt være, at du skal folde lidt ud snart. Ja. Sådan. Altså, hvis jeg ikke er så vant til at sy, ikke, så er jeg endnu mindre vant til at sy på sådan en her. Nu er vi faktisk der, hvor vi mangler det sidste lille stykke. Og så er vi færdige med at sy hele teltet sammen. Ja. Så nu kører vi lige det sidste her. Så, Desiree for pokker. Du klipper den sidste. Det er ligesom navlestrengen, der bliver klippet over. Sådan der. Så. Jeg tror du, jeg kan bære det? Altså, vi kan prøve. Det er godt nok stort. Da jeg så alt stoffet på gulvet, tænkte jeg, at vi aldrig kunne nå at lave det. Og det var rigtig, rigtig meget. Det var meget svært at forestille sig, at det ville blive ligesom modellen. Er du klar? Ja. Kan du bære det? Kan du bære? Du kan lige bære det. Ja. Sejt, mand. Det er stort. 5, 6, 7. Snake. Op, ned. 1, 2, stå. Skal lige tage den igen? Kom op. Op. Jeg elsker bare dans. Altså helt vildt. Stå. Jeg har danset, siden jeg var lille. Og sådan. Skub til benet. Når jeg danser, føler jeg mig rigtig Skubber til benet. fri, og Skub. så man bare kan bevæge sig så meget, som man vil. Vip til siden. Tænk vand ud af øret. Tænk, I har rigtig meget vand i det her øre, I godt vil have ud. Når jeg sidder i skolen, føler jeg mig sådan lidt ufri, for man skal bare sidde hele dagen, og det er ret kedeligt. Sådan. Det er svært at koncentrere sig, når man bare sidder ned hele tiden. Ind og stå. Og så den nye. Samme benarm. Musik betyder rigtig, rigtig meget for mig. Det er jo Og så stræk dig armen. 5, mit hjerte. Altså, 7. Rundt. Stå. Stå. jeg elsker det bare. Altså, det er jo nærmest bare halvdelen af mit hjerte, for man føler sig også fri, ligesom at danse. Desiree, nu skal vi til at sætte sådan nogle messingringe i teltet. Jeg har lavet en her, for lige at vise dig, hvad det er, vi skal lave. Ja. Og sådan en messingring, den er jo sat sammen af 2 stykker. Der er ligesom en side, der sidder herude, og så er der en side, der sidder herinde på indersiden. Og når man ser den hvor den ikke er sat sammen, så er det sådan en her, og så klemmer man de 2 dele sammen. Og den er faktisk nogle spidse ender, der går ind i stoffet. Ikke? Mm. Men når man sætter dem sammen, så skal der virkelig trykkes til, så derfor så har man sådan et stempel, sådan en her, hvor man lægger den høje side her, og så lægger man stoffet imellem, og så lægger man den anden ring, og så sætter man den her ovenpå, og så hamrer man løs med en mugger. Og så klemmer man simpelthen messingringen sammen omkring teltduen. Det er svært. Nej, overhovedet ikke. Man skal bare slå til. Så først så slår vi med den her, laver et hul. Er du klar? Det larmer lidt. Kan du se, så er der hul. Ned skal man se træet, vi slår i her. Sådan der. Og så giver du den bare et ordentligt dask. Er nok? Det tror jeg er fint. Det føltes som om, vi kom igennem. Okay. Nej, det gjorde vi ikke helt. Prøv at give den et ordentligt goks. Oj, jeg er bange for at ramme det. Så, det tror jeg er fint. Så er den der. Perfekt. Yes. Sådan der, og så lægger du den anden over. Så. Og så stemplen. Og så skal du enten lige holde på den med den ene hånd, eller også skal jeg holde den. Okay, jeg tror, det så skal du bare ramme den. Jeg var rigtig bange for at slå mesterens fingre. Så jeg tænkte, hvad der vil ske? Det må gøre ondt. Ja, det ser rigtig sådan da. Se nu der. Perfekt. Sådan. Det var din første messingring. Ja, det skal du sige. Super. Så går vi videre. Er den ikke flot, Aisha? Ej, hvor smuk. Tak. Har du selv lavet den? Ja, så skal jeg sy den. Det er til havsvågning. Den er rigtig flot. Tak. Hvor mange tror I, vi har lavet? Over 100.
Der er i hvert fald rigtig mange. Og så rigtig godt ud. Så prøv at se, om vi kan få det foldet ud. Ja. Så du er den eneste, der ikke skal lave noget nu. Du skal jo se dit nye telt. Ja, jeg glæder mig til. Ja. Så kan vi prøve med, hvor I er teltstænger. Så I skal længere denne her vej herover af. Så. Wow. Og så når Fie er over mod Desiree, så stopper I. Stop. Prøv at komme herind, så jeg. Ej, hvor er det flot. Wow. Ej, hvor er det hyggeligt. Tror du, det er stort nok, eller skal vi sy det om? Ej, det er stort nok. Og det var godt. Ej, hvor er det hyggeligt. Jeg stod inde i teltet, da alle sammen holdt det. Det føltes godt, fordi jeg skulle lige sådan mærke, at man kunne danse i det, og hvad det var. Og det kunne man sagtens. Det kan man sagtens. Rigtig flot. Men så er det lige ved det næste, vi skal. Det er simpelthen at pakke det sammen, og så tage det ud, hvor vi skal stille det op til din indvielse. Ja. Og så skal vi have lavet et gulv. Ja. Nu kan vi ikke mere. Er den ikke tung? Nej, prøv at løfte på den en gang. Jo. Synes du, den er så? En lille smule. Sådan der, så holder du den her. Så starter du bare, når du er klar til det. Okay, jeg starter nu. Ja. Wow, Hvordan synes du, det var? det er sjovt. Er det ikke meget sjovt? Det føles lidt mærkeligt. Er du utryg ved det? Nej. Nej, så kører du bare lidt mere. Wow, Hvordan synes du, det er i hænderne? det føles mærkeligt. Jamen, det er sådan ryster lidt, ikke? Ja. Langt er det nu. Ej. Ser du der? Fedt. Det var den første trekant til dit gulv. Ja. Okay, så sætter vi lige den her over. Den skal vi jo male lige om lidt. Se, man skal lige huske, når man dypper penslen, at man bare dypper den. Man behøver ikke at dyppe den helt ned. Men bare ligesom du har gjort, man lige dypper spidsen, ikke? Ja. Lige så fordeler man malingen bedst. Hvad skal der ske til indvielsen af hulen eller teltet? Mig og mine veninder, vi skal danse. Og hvem kommer og kigger? Deres forældre og sådan. Ja. Så der kommer mange, eller hvad? Ja, der kommer nogle par stykker. Det er ikke sådan, at der er helt vildt mange, men Hvordan har du det med at optræde over for så mange mennesker? jeg har det fint med det. Synes du, det er sjovt? Ja. Jeg har prøvet at optræde rigtig mange gange. Ja. Især med violinen. Nå. Bliver du nervøs, når du skal optræde, eller er det okay? Ja, jeg bliver meget nervøs. Gør du det? Mm. Så, det var den. Ja. Desiree, nu skal vi jo have samlet hele dit gulv. Ja. Og du kan se, at nogle af de stumper, vi har skåret af, dem har vi brugt til at lave sådan et system, der ligesom fingre kan passe sammen, ikke? Så man kan ligesom skubbe den ind her. Hvis du gider gå derover lige og holde på den klæde, vi skubber på, så det gik faktisk meget nemt. Og så sidder de her sodavandsbeslag herude. Og der sætter man bare den her ned over, og så vipper man den der ind. Og du prøver at trykke den ind, så siger den lige smæk, og så sidder den fast. Dut. Og så kan det godt, fordi nu er det jo sådan en plads, hvor der er lidt, hvor det ikke er helt lige, det vi ligger på. Så det kan godt være lige pludselig, man skal lige løfte lidt i denne her, tror jeg. Skal jeg løfte den? Jeg vil så skubbe den ind. Ja. Så. Sådan. Synes du, det bliver nemmere, jo flere af dem du prøver, eller er det stadigvæk lidt bøvlet? Bliver lidt nemmere. Nå, det er godt.
Ej, hvor er det stort. Ej. Yep. Sådan, så hvis du holder den der, så kan jeg lige tage fat i den der fyr. Wow. Det var sjovt at se sin hule blive sat op, og alt det, man har. Er du okay, det så? Ja, ja. Det var faktisk ret skønt. Ja. Kan det godt være sådan, at mig og mine veninder gør det, eller skal det være en voksen? Ej, jeg tror lige de første gange, I gør det, er det nok meget godt, der lige er en voksen, der hjælper. Okay. Men så tror jeg sagtens, I kan selv. Og så ud på hjørnet der, præcis. Sådan. Så tror jeg, du kan slippe. Ja. Rulle. Og så skal vi lige... Kan du nå derop, det så hvad? Ja. Så skal jeg bare finde en sløjfe. Sløjfe, ja, ikke? De er nemmere at få op sløjferne, end hvis man binder en knude. Ikke? Ja. Så. Sådan. Men det skridt, det var det. Ja. Jeg håber, du bliver rigtig glad for din dansehule. Ikke? Det er jeg i hvert fald. Det har du simpelthen allerede. Øj, skal jeg se. Nå, jamen altså, Desiree, det var det. Ja. Tusind tak for nu. Ikke? Det har været rigtig hyggeligt at bygge og sy og alt muligt med dig. En helt ny slags hule, jeg aldrig har prøvet før. Det var sjovt. Ja. Kan du have det godt? Jeg håber, I får en god fest. Jeg har en lille gave til dig. Se nu der. Ej, hvor er den fin. Det er en hammer. Det er simpelthen en hammer med damesko og glimmer. Ej, har du selv lavet den? Ja. Den er rigtig fin. Den kommer hjem på værkstedet. Ja. Tusind tak. Selv Kan du have det rigtig godt? Ja, tak. Så hej. Hej. Wow, det er godt nok pænt. Ej, hvor er det blevet flot, det telt. Rigtig flot. Hej. Hej. Tænk på, at vi har lavet det. Hej. Er det flot? Det er rigtig, rigtig godt. Skål. Hej. Det er så fint. Tak. Super. Hej. Tak. Kom, så lad os gå ind i teltet. Det tror jeg. Det må vi se. Ja. Prøv lige at være med. Ja, det er faktisk flot. Hvor hyggeligt. Det er så fint. Se. Det er rigtig hyggeligt. Ja. Og så er sådan en. Nej, men jeg har malet gulvet. Godt. Er I klar? Ja, vi er klar.